Vi besøgte i dag J.F. Willumsens museum i Nordsjælland for at se udstillingen med krigsfotografen Jan Garup. Udstillingen er interessant, fordi Garups billeder hænger side om side med Willumsens malerier og tegninger fra 1. verdenskrig. Udstillingen samlet giver et indtryk af, at krig og menneskelig afstumpethed har været her altid. Den viser også, at måden krigen bliver ført på ikke har forandret så meget. Det er en utrolig flot udstilling. Men hvis man er bekendt med Garups arbejde i forvejen, er der ikke meget nyt. Jan Garup udgav bogen Shadowland for et par år siden. En utrolig flot bog, men mange af de værker, som er på udstillingen her i dag, er også dem, man kan se i bogen. En lille detalje, som er lidt kedelig, er, at det ser ud, som om man ikke har brugt refleksfrit glas i alle Garups værker. Og det gør det ganske simpelthen umuligt at se en del af værkerne, fordi refleksionen fra vinduerne er så stor. Udstillingen er absolut ikke for børn. Det er voldsomme billeder, men utrolig flotte billeder. Alt i alt en utrolig flot udstilling, som absolut er værd at bruge en lørdag på.